Du har startet videoen vedrørende at gemme i nyere udgaver af programmer. Kan du ikke se videoen i fuld størrelse, så kan du stadigvæk nå at klikke på det her symbol i det nederste højre hjørne af videobilledet. Så fylder den hele skærmen, og du vil kunne bedre følge med i, hvad der foregår. Jeg har også lavet teksten lidt større, så det skulle være muligt bedre at læse, hvad der står på skærmen. Men ellers så handler det jo om at se på dialogboksen, når man skal til at gemme. Og i princippet så er det stadigvæk de her fire punkter, vi skal have fokus på, nemlig hvor er vi henne? Og for at komme frem til det rigtige sted, skal vi holde øje med den her afdeling heroppe. Og hvis ikke der står det rigtige heroppe, jamen så må vi enten vælge på de der små pile, som egentlig er forskellen fra det gamle til det nye, at vi har mulighed for at vælge nogle hurtigere måder at komme frem til vores mapper, undermapper, ved at bruge de her små pile her. For nogen vil det være en fordel, jeg tror for lige så mange andre vil det være en ulempe, at det er sådan. Men ellers så er princippet det samme, hvis man ellers er startet det rigtige sted heroppe. Og hvis ikke man er det, så kan man vælge ved at trykke på en af de der små pile. Så kommer indholdet frem hernede. Indholdet er det, man har her. Er det, man står i på nuværende. Og så er det igen, handler det om at dobbeltklikke på nogle mapper hernede, så de hopper derop og står igen illustreret ved den her røde pil, og ved, at du risikerer at skulle komme til at gøre det mange gange, efterhånden som du arbejder dernede igennem dit mappehierarki. Det er de her parenteser med total, der skal illustrere det. Men når du kan se, at du er kommet frem til det rigtige sted herop, og desværre står der ikke teksten gem i, den står her ikke længere i de nye udgaver. Men du skal stadigvæk holde øje med den her afdeling herop. Det, der står derop, der gemmes i. Og igen, ikke noget med, at du tænker på noget hernede, eller peger på noget hernede. Det skal deroppe at stå, ellers så bliver det ikke gemt deri. Når det er tilfældet, at det står deroppe, så kan du skrive et navn hernede, et fornuftigt navn på det, du vil gemme. Og så kan du, lige efter du har skrevet på tastaturet, kan du trykke på Enter, fordi den har den her gem-knappen har den her sorte ramme omkring sig, og så er den, man trykker på, når man trykker på Enter. Du kan også bare gå over og klikke, men det er lidt hurtigere det andet. Lad os prøve at se på, hvordan det ser ud i virkeligheden. Og jeg tager et af de eksempler, som følger med Windows. Et lille tekstbehandlingsprogram, som du sagtens skal klare dig med, og det kan du se en video om et andet sted. Det er en del af de her eksempler, som følger med Windows, når du får det installeret i den nyere udgave, i hvert fald WordPad. Sådan. Et simpelt tekstbehandlingssystem. Og lad os sige, at vi igen skal lave en huskeseddel til vores tømmer. Og nu gider vi ikke skrive så meget på den her, men det er alt det her, han skal huske, og den skal igen gemmes ned i det rigtige sted, nede i tømmermappen under vores hus. Så vælger vi herop, og det ser meget anderledes ud, det herop, end det, man er vant til at se med menuer og værktøjslinjer og sådan noget. Det er sådan en slags blanding af menulinjer og værktøjslinjer, der er kommet frem herop i de nyere versioner. Det er sådan set ikke det, der er det vigtige her. Det eneste, vi skal fokusere på her, det er, når vi vil til at gemme, så er det den lille pil der, vi skal trykke på. Sådan. Og så har vi hernede gem og gem, som ligesom om det var en menu, vi betjener, faktisk. Og her kan vi så bruge den, der hedder gem som, fordi den skal jo have et nyt navn, og den skal have en ny placering. Fordi det er første gang, vi gemmer det. Og så ser vi så den her dialogboks, hvor vi skal holde øje med det herop. Og nu skal vi ned og have fat i dit arkiv, som sandsynligvis ligger nede på harddisken. Og det er det, jeg har oprettet på min harddisk i hvert fald. Så er det spørgsmål om, hvor finder jeg harddisk? Og der vil jeg gå helt tilbage herop og finde den herop et sted. Den er der ikke lige umiddelbart, men så er det, man skal vide, jamen den ligger under denne computer, eller i mit tilfælde her bare computer.
så klikker jeg på den, og så er det den, der står heroppe. Så kan jeg se min oversigt her igen, og så er det igen et spørgsmål om alle det her dobbeltklik, jeg skal til at lave for at få tingene til at hoppe derop. Og jeg dobbeltklikker så her, og får indholdet af min harddisk, som jeg nu har valgt. Indholdet af min harddisk står nu her, og der kan jeg så se, der er mit arkiv. Så dobbeltklikker jeg på den, så dobbeltklikker jeg på Søren, så dobbeltklikker jeg på hus, så dobbeltklikker jeg på tømrer, og så er jeg det rigtige sted. Og hele stien ned til systemet, det kalder man det, den står heroppe. På denne computer, på harddisken, er der en mappe, der hedder mit arkiv, og der er der en undermappe, der hedder Søren, og der er en undermappe, der hedder hus, og der er en undermappe, der hedder tømrer, og det er der, vi er lige nu. Og der skal vi så have gemt vores huskeseddel. Sådan. Og så trykker jeg bare på enter, fordi gem-knappen har den her sorte rand omkring sig. Sådan. Så er den gemt dernede. Det er jo ikke meget anderledes, end det er i de gamle versioner, men det ser en lille smule anderledes ud. Jamen, det var det.